Det bliver ikke is. Det gør det bare ikke. Nej. Jeg tror, man skal vokse op med sådan en smag for at kunne tåle, når de er så kraftige. Det er måske lidt for stærkt til dommen af det der. Jeg kan godt tåle det, men det tror jeg ikke, det kan. I har taget hul på de sidste 60 sekunder. Tiden, den går bare så stærkt. Den galopperer afsted. Jeg ved ikke, om de vil have meget mere salt. Måske. Det vil de sikkert. Sekunder. Ja, tak. What? Min mave, den er blevet for flydende. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Og træd ud af jeres køkken. Ja, da. I skulle en tur i køkkenet, og I havde fået en masse røg med fra Jespers Masterclass. Når man kigger ud over bordet her, så ser det meget, meget spændende og meget forskelligt ud, det vi skal spise. Og Suzette, vi starter på din ret. Hvad har du lavet til os? Jeg har lavet kammusling med mayo, lavet med røget æggeblomme, og så urter med en kulgrillet olie. Jeg synes faktisk, du skal have ros for den måde, du har fået røget ind i din ret. Den smag, der er, især faktisk på den olie, du har brugt på urterne. Det smager som om, at du havde lavet de her kammuslinger på et bål. På den gode måde. Jeg synes i hvert fald, der er masser af smag til stede. Håndteringen af dine kammuslinger synes jeg er fin. Yes, det var dejligt at få det. Jeg var så bekymret for de kammuslinger der. Courgetterne, dem kunne du bare skåret papirstøn på en mandolin, og så lige vent det i sidste øjeblik med den her olie, og så har du fået det der sprøde grøntsag, du har stadig fået den samme smag. Fordi courgetter, de klasker. Og så er der ikke så meget struktur i retten. Noget mere sprødt i retten, ja. Så smager det godt. Ja, det er godt. Det er jeg rigtig glad for at få at vide. Natasha, hvad har du lavet? Det er indisk butterfly rejer. Jeg synes, jeg kan fornemme, at de kan lide det. Tog du chili? Må godt smage det. Har du sindssygt, at du laver den der? Natasha, jeg synes, det er godt tænkt. Den giver varme i munden. Også lidt under armene. Det er meget godt. Det er godt. Det er chili. Lidt mere syre til mig, men ellers så er der ikke... Jeg har ikke så meget udsæt på den. Jeg synes, det smager godt. Natasha, du gør noget for spiseren her, hvor der er mange smag i gang, men det er så tydeligt en reference til saucen fra en butter chicken, som jeg kender det. At du skifter det ud til rejer, fuldstændig ligegyldigt. Det er dejligt. Men jeg synes virkelig, at selve saucen her, det er en god måde at løse opgaven på. Det er en god måde at få røg ind, uden at det bliver for meget eller for lidt. Referencen er klar, og det er tydeligt en personlig ret. Tak for mig. Tak for mig. Jeg føler, som om jeg har lavet en god ret. Jeg er glad for Milkes kommentarer. Det giver mig lidt den tryghed. Hvad har du lavet med det? Jeg har lavet limstegte rejer, dybstegt blomkål og en røget blanketsauce. Mette, der er 2 ting med din blanketsauce. Jeg synes, det er super, at du laver den. Jeg synes, den smager lidt for meget æggeblomme. Okay. Det er virkelig irriterende, at der er for meget æg i, eller jeg ikke har fået varmet den nok op. Og så mangler der lidt syre i den. Okay. Så det bliver meget fed, uden at der er sådan ligesom lidt balance i den. Der er til gengæld et dejligt røget element. Jeg synes, det er nogle gode ting, du laver. Det er en super god idé. Altså, du sætter en ambition om at vise os nogle forskellige ting, og dem løser du faktisk alle sammen. Super fed feedback. Altså, jeg er virkelig glad for. Mette, jeg synes, det er fint, du binder an med både noget, kan man sige, noget dyb fritering, og du steger rejer, du har krudité, og så har du din blanket. Der mangler noget syre i din blanketsauce. For det rejer er søde, blomkål er til den søde side, ikke? Og så har du en blanketsauce, så det er vigtigt at få noget syre. Men jeg synes,
rejer, blomkål, og når man kører det over i blanketsaucen, så synes jeg, det smager godt. Tak for det. Tak for mig. Velkommen. Sjælle, vil du ikke gøre din ret færdig? Jo, det vil jeg gerne. Det er jo altid nervepirrende, når man skal op til de 2 dommer, og de kan simpelthen sende sådan nogle blikke, hvor man bare tænker, hvad fanden foregår der? Hvad sker der her? Sjælle, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet grillet skumfiduser på kullet, chokoladesauce og røget karamelsauce og lidt crumble. Sjælle, jeg synes, det er en god tanke, det der med at sidde ude i haven med børnene og marshmallows over bålet. De skumfiduser, som du garanteret plejer at komme over, de er en lille smule mere faste end dem her. Det her, det er mellemting mellem en guf og så en marshmallows. Den konsistens, den der sådan, den har vi ikke så meget her. Det er lidt blødt, så er det fint, du har lavet knæsen til. Og jeg kan smage røg. Jeg ved ikke, om det skyldes det sidste islet, du gør her, hvor du ryger det, som jo i princippet kan være meget farligt, fordi du ved ikke rigtig, hvor meget røg det tager til sig. Lige nu står du faktisk den eneste af os 3 ikke ved, hvordan den her ret den smager med røg. Sjælle, du våger virkelig ud i noget, som er svært. Jeg er glad for at se, når I bruger tiden. 45 minutter, det er lang tid i køkken. Det er ikke så lang tid. Bare det at lave en skumfidus tager noget længere tid. Jeg kan dog ikke lade være med at på en eller anden måde give dig point for forsøg. Den store ting, der mangler for mig, hvis det her det skulle have været en dessert, der sådan rigtig for alvor fungerede, det ville være en is. Noget koldt. Så ja, et vanvidsprojekt, hvor at, der er mange små, sjove røgsmage. Den kraftigste røgsmag, der dog er i den her art. Det er den sidste, du påfører. Tak for det. Katrine, hvad har du lavet til os? Jeg har lavet græskar, vanilje, creme og karamel. Kold vaniljekrem. Ja, det kalder vi det i dag. Jeg har egentlig ikke særlig godt med at skulle op og servere ting, jeg ikke er tilfreds med. Katrine, du er ude et sted, hvor at den barre, du selv sætter for, hvad du skal lave, den er så høj, og det er på så gyngende og ny grund, at det er svært for dig at få tingene helt i mål. Og det er faktisk rigtig synd, fordi hvis din is havde haft den rigtige konsistens, og der er lige et par små ting, jeg godt kunne have justeret lidt på derudover, så synes jeg faktisk, kombinationen af de her ting og smagen, det er voldsomt raffineret. Det kan jeg virkelig godt lide. Teknisk halter det en del, og det synes jeg er irriterende. Katrine, selv når vi laver desserter, så kigger vi stadigvæk på nogle af vores grundopskrifter. Din is, den er ikke legeret ordentligt. Så når du kalder det en kold creme, så opstår der også de der små nistre i den, som er lidt svært at håndtere i en dessert. Der er mange faldgrupper, og du er faldet i mange steder. Jeg kan smage røg, også i din is. Om det klæder den lige netop der, det er jeg lidt mere i tvivl om. Tak for mig. Jeg fortryder på intet tidspunkt min ret. Jeg synes, min ret er god, men det irriterer mig med min is, der ikke er været legeret. Thijs, hvad har du lavet? Jeg lavede mørdej, glaserede æbler og en let røget creme glace. Jeg håber, at dommeren lægger mærke til, at jeg har lavet æblerne igen, som forhåbentlig er bedre end før. Thijs, her er vi inde på noget af det, vi har snakket om, nemlig at bevæge sig ud i noget, man ved lidt om. Du bruger nogle æbler, I lige har lavet. Og du har rettet dig ind efter, hvad vi sagde sidst, så de her de er mindre tilberedt, der er mere friskhed i. Så laver du en mørdej, som sådan set også smager rigtig godt. Karamellen, det smager godt. Og så har du den her vaniljecreme. Du kunne nok godt have fået en lille smule mere, fordi røg er ikke det, der dominerer her på retten. Det er pisseirriterende. Det er jo fint at have god smag, men røgen spiller jo en god rolle her, ikke? Der er noget med anretning. Når du skal hælde din sovs på, og du bevidst hælder den over i det ene hjørne, så tænker jeg ved mig selv, er det virkelig meningen, at den bare skal ligge derovre i den ene side? Fordi du vil jo gerne have, at vi spiser det sammen. Så kunne du med fordel have valgt en anden tallerken. Så måske mere noget skål,
og så kunne der kørt det nedover, så kunne vi have taget en skefuld. Fordi vi er jo det stykke henne i Masterchef nu, at det er små ting, vi begynder at kigge på. Når det er sagt, så synes jeg, at æblerne her, de er fine. De har det lille knæk, som de skal have. Det smager godt med noget bagt mørdej, og det er en creme anglaise, lidt tykkere til mig, men sammen, der smager det godt. Jeg er faktisk meget fint efter Thomas' kommentarer. Jeg synes, jeg har lavet en fin ret, så jeg håber, den holder. Så er vi færdige med dagens aller sidste konkurrence. Og vi skal finde den sidste, der forlader os i den her uge. Ugen, der handler om guldnålen. Den første, der er videre til kvartfinalerne, er jer 6. Det er Natasha. Jeg vil gerne fortsætte min drøm og fortsætte i Masterchef. Den næste, der er videre. Suzette. Jeg er enormt lettet. Den næste, der er videre. Jeg vil så gerne i kvartfinalen. Det er virkelig et skarpt hjørnerunde. Det var en mormor, der var på besøg i et moderne køkken. Mette, du er videre. Det er kvartfinalen! Yes! Gjorde det? Den næste, der er videre og kan kalde sig kvartfinalist i Masterchef. Det er dig, Thijs. Tak. Katrine og Sjelle. Så står det mellem jer to. Nogle gange så er det godt at tænke ud af boksen. Men selerne skal også kunne bære. Og nogle gange så er det nogle bitte små justeringer, der skal til at gå fra at have en gal ret til en genial ret. Og hvis det også smager godt, så skal det belønnes. Katrine, du er videre som den sidste. Det er så fedt. Lettet. Sjelle. Ideen, den fejlede ingenting. Det var simpelthen tiden på 45 minutter. Der er det bare svært at få marshmallows helt perfekt. Det var simpelthen det, der gjorde det. Vi har været glade for at have dig med. Du har lavet masser af god mad til os. Dit væsen, vi holder af dig. Men jeg skal bede dig om at lægge dit forklæde og tage afsked med Masterchef. Tak for en fed oplevelse. Det har været en fornøjelse at have dig med. I lige måde. Må jeg give jer en krammer? Ja, fandme skal du give os en krammer. Bare pas på med det der. Ja, for helvede, okay. Du er smurt ind i... Fornøjelse. Jeg er helt vildt ærgerlig over, at det stopper her, og jeg synes, det er sindssygt træls, ikke at skal være med videre. Vi ses, venner. Det har været fedt at lære en masse fra kokkene og fra de andre deltagere. Vi ses. I morgen i Masterchef 2020.